hvis jeg har haft nogle problemer i løbet af dagen, så tænker jeg aldrig over den at tage Aquafit, for jeg er så fokuseret. Jeg plejer altid lige at tegne yderstregerne først. Det har aldrig handlet så meget om teknik for mig. Jeg har altid gået mere op i, at billederne får det udtryk, jeg gerne vil have, de får. Jeg synes, det er rart lige at få tømt hovedet og få fordybet sig i noget, som jeg godt kan lide at lave. Så føler jeg mig altid lidt mere oplagt bagefter. Jeg kunne desværre ikke komme med på turen. Jeg havde det ikke godt med, at jeg fik at vide, at jeg ikke måtte komme med. Jeg laver fiskefrikadeller, jeg smider ting ud i skraldespanden, og så husker jeg meget min far på ting. Det er sådan helt vores eget valg. Jeg tror ikke, vores forældre ville blive skuffet, hvis den lukkede, fordi vi ikke overtog den. Måske, altså jeg tror, de ville blive kede af det, men jeg tror ikke, de ville blive sådan sure eller skuffet over os. Ved det, jeg har lavet med Felix, så er vi der nu, hvor Felix han faktisk stort set kan det, alle andre børn kan. Det er bare på hans egen helt specielle måde, han gør det. Og han kan sidde nu, og han kan rejse sig op af ting, og han kan gå bagefter noget. Det er ret vildt, og det er ret stort. Når man tænker tilbage på, at han faktisk ingenting kunne for et år siden. Altså, jeg tror måske, folk ikke har oplevet, hvad det er, det her fællesskab det bygger på. At mange folk de melder sig ud af folkekirken, fordi de tænker, det der spilder mine penge, at de for eksempel skal gå til kirkeskatten. Hvor at, jamen, for mig er det jo ikke spilder penge at give kirkeskat. For mig er kirkeskatten mere end bare penge.